Så er vi på Fanøgade nummer 36 i København. Så nu kommer ind. Først når man ser 17 kilo vaskemaskine, men jeg tror faktisk, det er en 16 kilos. Ja. Hvad er det for en mærke? Det er et Ipso. Det er Bosch-Way Ipso. Ja. Så herovre er betalingsanlæg. Nogle gode priser. Ja. 17 kilo er billig. Så har vi nogle 13 kilos. Den her har en sjov låge. Ja, der er sådan lidt kæmpe i det. Ja, den er mega nem at åbne. Så kommer man lidt længere nedad. Så er der nogle 7 kilo maskiner. Og så er der nogle stykker af. Ja, så er der sæbemaskiner og skyllemøde. Ja. Plads til at sidde. Tortumper af DC. Lidt nyere af DC, tror jeg. Ja. Så en gammel Ipso. Ipso her. Ja. Ja, det her er den ældste. Og så strygerullen. Og så 3 Vølund centrifuger. Ja, gode gamle Vølund. Ja, det er gode gamle Vølund, det her. Lidt flere. Det man holder ved. Og måske skal jeg faktisk bare have noget tørt i gang i en af dem. Ja, nu ser vi det. Det kan være, det bliver på en af de andre. Ja. Nå, hvad siger vi så? Åh, oh, vent lige. De her, der er flere tørretumbler hernede. Ja, i bag. Der er 4 mere. Ja, de er altså nogle fine nu. Nå, vi ses. Hej!